Magtmennesker skal pilles ned. Det sier bladtegneren Anne-Marie Steen Petersen til Per Mossin. Men Slytter har jo været en af dine yndlingsoffer. Jamen det er fordi Slytter er statsminister. Og statsministeren er altid meget interessant, fordi han er trods alt hovedfiguren i politik. Og vi er klar til at stille om til Folketinget. I har stemt på os! I har stemt på os! Kan vi så få noget rum her, hva? Kan vi så få noget rum, ellers så bliver der lukket på snapstinget? Nå, en svæg, hva? Første punkt på et dagsorden i dag, det er, hvor er 2 plus 2? Er der noget forslag? 2 plus 2? Og ja, Niels Helveg, hvis du ellers kunne beslutte dig til, hvad for en hånd du vil have op. 2 plus 2, Helveg. Det er 5. Ja, og det er jo så finanslov. Programmet kommer her i Danmarks Radios fjernsyn. Næste punkt, vi skal have lagt i mennesker, skal pilles ned. Og så skal vi til Sams Bar. Det er en mægtig chance, Woody tager i aftens afsnit. Cheers is filmed before a live studio audience.